Gjorde vi det? Han havde alt. En smuk og rig kone. Udsigt til en flot karriere. For et par år siden kom du stormende ind i firmaet. Uden familie, uden fortid. Men der var noget, han havde glemt. Hvad sker der? Min far er død. Mifunes sidste sang. Det der ene kan du da ikke klare, kan? Ja, jeg har også en bror. Hvad er det her for noget? Du er kraftedet med noget råd! Hvis ikke du ikke verdens med dig! Liva Silander. Christian Jensen. Jeg vil skille. Jeg har fået hemmelig nummer 3 gange. Du har ikke holdt på tyne, hva'? Jeg vil gerne bestille en taxa til klokken 1 i nat. Er det ikke nok lige? Du er skruet helt forkert sammen i hovedet. Mifunes sidste sang. Instrueret af Søren Kragh Jacobsen.